Jamen, hygge hejsa og velkommen til endnu en hyggelig video her på Hyggen HD. I dag er det så også igen blevet en videoblog. Fordi at, jeg ved ikke sådan helt. Altså, jeg har lige sådan en periode, hvor jeg simpelthen bare ingen idé, jeg har til en video. Og hvor jeg sådan har blevet enig med mig selv om, at jeg vil prøve at tage en uge, hvor jeg lige prøver at samle tankerne. Og prøver også lige at finde ud af, hvad der er i taget vel med min kanal. Fordi at jeg har jo svært ved at lave underholdning, sådan som folk gerne vil se det. Og det var en, som også skrev en besked til mig, som jeg så, der var skrevet til mig til morges. Og der var nogle ting i det brev der egentlig taget, og lige fik mig til at tænke også, at det var også en mulighed, jeg så ikke lige helt har tænkt på. Så at det er så det, jeg så langsomt vil til at begynde at gå i gang med. Og se, hvordan det så går. Og så, jamen det er utroligt, at de skal blæse noget af, når jeg skulle lave videoer. Det kan være totalt vindstille. Og så når jeg ved at pakke tingene sammen og kommer ned, ja, så skal der absolut blæse. Men jeg håber kameraet, det står i læge. Men altså, så nu her på mandag, der vil jeg begynde at tage ned på Mælkevejen. Hvor jeg så lige vil prøve at tage det ned i hvert fald hver anden dag, eller i hvert fald sådan 2-3 gange om ugen i hvert fald. Fordi det jeg som regel bare gør hjemme, det er jo simpelthen bare, at jeg bare ligger og stener på computer, hvor jeg egentlig ikke rigtig foretager mig ret meget, hvor jeg eventuelt kunne bruge tiden på at sidde til tv. Og når jeg endelig ser tv, så er det naturprogrammer om slanger og ladekopper, eller også så kører tv bare med tegnefilm, fordi det vil fuglene gerne have. Ellers så kan det godt være, at de brokker sig lidt for mig. Så jeg vil sige, at jeg vil prøve at se, om jeg ikke nu her på mandag kan prøve at holde en pause, hvor jeg lige prøver at gennemtænke nogle af de gode feedbacks, jeg har fået. Dels via min blog, jeg skrev i går, som du kan finde inde på min hjemmeside. Der er linket til hyggebloggen. Der kan du også læse den blog. Og der har jeg også fået noget feedback, jeg kan bruge. Jeg siger så ikke, hvad jeg kan bruge. Fordi at det synes jeg bare, hver gang jeg siger noget, jeg kan bruge, ja, så kommer der bare mere problemer ud af det. Og det synes jeg rigtig gider. Så jeg ved selv, hvad jeg har valgt, hvad jeg kan bruge, og hvad jeg sådan går i gang med. Så der skal du selvfølgelig være rigtig velkommen til at gå ind og kigge min blog. Så rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste hyggelige video.